Halløj og velkommen til og glædelig jul. Og så optager det her, så er det den 2. december. Eller nu er det jo optaget dagen før. Det er som spiller over 2 dage. Først spiller jeg lidt med Saki, en af due. Og så spiller jeg lidt med Nufi. Og det gik sådan okay, i hvert fald med Saki. Mig og Nufi vidste, at det var glædeligt bagefter. Men det var hyggeligt nok alligevel. Så derfor jeg blandt andet sidder i forskellige tøj i løbet af videoen. Det er fordi, det er over 2 dage. Og sådan folk ikke bliver forvirrede. Men hvis I vil støtte mig her i juletiden, så jeg kan have råd til julegaver, så må jeg godt bruge min kode her i itemshop. Det er et kæmpe stor pris på. Og så er vi 700 subs, 650 subs ish, fra rundt 15.000. Det håber jeg lidt, der kan ske inden det nye år. Så hvis I ikke allerede er subscribet, gør lige det. Det er et kæmpe stor pris på. Lad os komme i gang. Dues eller normale dues? Eller... Skide godt. Scythen eller normale dues? Du vælger. Okay, jeg finder en mønt. Jeg har kraft en med lige en 25 øre lige her. What? Ja, rimelig big ball player, så siger man, at YouTube ikke betaler sig. Er du klar? Ja. Okay, hvad? Ja, det er måske en god idé. Heads, hvad fanden hedder det på dansk? Det er krone. Ja. Tror jeg, ikke? Og så det andet er plat. Ja, det må det være. Godt. 16 krone. Mm. Yeet! For helvede. Det blev plat. Det er normalt, du. Okay. Jeg var ved 10 minutter. Videre. Det var godt, det var en 25. Hov. Man kan ikke engang bruge dem mere, jo. Nej, det er ingen løgn. Jeg er skadet, Saki. Så er den sagt. Oh nej. Ja. Du kender godt det, når man... Eller ikke, om du kender, men man byder meget negle, ikke? Så kommer man til at byde lidt hul i fingeren på en lille dum. Og begyndte at bløde, så min sådan, hvad fanden hedder den finger? Den der ikke er pegefingeren, men ringfingeren, skide godt. Den går lidt ondt, når jeg trykker på den. Så når jeg skal gå til venstre, eller når jeg skal bygge en væg, så går det ondt. Så skal du bare lade være med det, højre ja. Only. Mm. Jeg vil til et sted, hvor man skal gå mod højre. Det er sløbby. Det er sandt. Jeg havde det, hvis jeg havde blevet også en anden gang. Men så havde jeg en sommerferie, hvor jeg tænkte, okay, jeg skal ikke noget den der sommerferie. Og det bliver sådan, du ved, en ret nederen sommerferie, hvis det er, at jeg ikke har noget at lave i den der sommerferie. Så mit mål, det var ikke at blive nej. Og så stoppede jeg med at blive nej, når jeg ikke lang tid. Ja, det er faktisk smart. Det kan være dit nytårsforsæt. Det kan godt være. Det kan også være, at der er en lama derovre, men så skal jeg mod venstre, så det går ikke. Peace. Der nu. Det kan godt være, at jeg bare skulle bruge pistolen med det samme, men det er ikke lige så sejt. Jeg har lige tykket mit bolsje. Det er her, jeg kæder. Og så snakker, når man har en kæmpe bolsje i munden. Hvilken net? Sådan nogle frøer. Jeg ved ikke lige, hvad de hedder. Men så sådan noget, så er det sådan sort på den ene side, og så er de enten blå, eller gul, eller rød, eller grøn på den anden. Og så er der et eller andet lakridspulver inde i. Frøderen? Ja, det er meget god. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Det eneste, der var en bolcher. Meget usund for tænderne. Ja. Jeg skal op og slå min... Det er sådan en tanddræber number one. Jamen, jeg skal slå min fars rekord. Han havde 28 huller på én gang. Per måned. Så der er lang vej nu. Jeg har 0. Så. Det er fandme dyrt. Ja, det var det ikke dengang. Det var sådan et par tusind kroner, det kostede. Jeg havde også mange penge dengang, man som tænker på det. Altså, nu så lyder det ikke meget. Nej. Jeg har både skadet og kolde fingre. Den er dobbelt op. Ja. Hvis jeg får et kill, var det positivt. Og lidt pinligt for ham. Også det. Ja, sanden er det, der er fremme her. Er det en gamer? Han sidder bare stille, men han holder i bundu. Og det giver ondt, kan jeg se. Hold jer væk, hvordan er han? Åh, han lover mig. Min shotgun skadede ingenting. Okay, der er en der også. Hvorfor? Han har liv ham der. Han har skaldet ham der. Okay, det... Wait, are you running? Der er 3 holder, tror jeg. Nå. Er nok klar? Nej, jeg snakker også en. Der er flere nu. First arm. Ja. Der er krat i med fest, du. Hos mange. Vi skal fister hele natten. Og hvad? Okay, han er lige... Der er en lige her med mig. Han er bare skaldet. Det er jeg også. Nice. Nok. Og han er ude foran. Ude foran. Blok. Begge to en bøge nu. Jeg har nokket den ene. Nice. Spam dem, kønner!
En ramte 105, ham til højre. Den her ramte 30 hvid. Spray dem! En er knocked. Men han har ramt 30 hvid. Han død. Jeg ved ikke, hvad de tænkte, de fik ud af det der. Laser ham! Han ramte 105. Jeg rammer ham ikke. Det er getting in. Jeg hopper ned den her buske. Han er ikke i den her. Han er... Hvor fanden er han blevet af? Wait, what? Verdens hurtigste hjul, mand. Klar. We are getting in. Hvis jeg er en sniper. Og vi er getting absolutely in. Så godt. Jeg lander hans box. Han trapper. Han trapper slet ikke. No scope. Meget tæt no scope, men det tæller. Ja, der er jeg måske lidt udsat her. Yeah, det er du på samme måde. Så gør det, så laser, så kom. Ellers lander i dag 3 over dem. Ja, nej, jeg vil sit på en, hvis der er. Jeg lander i 3 år. I spotter mig ikke. Dagen, de spotter mig. Han er nok, han der var solo her alene. Eller han er alene, super. Han er død. Kloge ord, det der kunne. Han er død. Der er to under mig. Nej, det er noscope, kunne godt have ramt, synes jeg. Lige fed mig. Dommer, hvorfor ser du ikke noscopet? Kan vi få vare på den? Ja, der var ikke mere simpelthen end. Lad os se det. Lad os se det. Nej, det er rigtig akavet. Ja, lidt. Jeg prøver at svært på ham. Så var det ikke min væg. Hvor meget liv har du, Linus? Jeg er ikke mere af, slår 2. Til venstre. Det er jo den falske vej. Nå. Okay, der var lidt den næste der. Men han har så lidt high ground her. 800 brick, du. Take out. Vent and out. Full attack out. Vent and out. Full SMG out. Det er simpelthen sådan, det er. Så kan jeg lige få, fordi han er en lille Ninus der, så. Så fejrer jeg ham lige der. Ej, jeg har set det. Bunny hop dog. Ja. Hold kæft, det er sådan en sød julekugle, jeg har på ryggen der. Den havde jeg givet. Jeg har købt det der. Den havde jeg givet 500 V-Bucks for den julekugle der. Kom lige ud, Lobby. Jeg skal lige have mit, Nej, men jeg har ikke fået det. What? Skal jeg ikke? Jo, jeg har fået det. Ja, det popper bare ikke op. Hvad igen, fanden er det, han laver? Det er pace farligt på sådan en RPG, det her. Ja, det er det. Hvem fanden kunne finde på sådan noget? To gange i samme fight, ikke mindst det. Det ville godt nok være dum. Ja, dårlig spiller. Så må du lige finde en høstak. Ja. Yeah. Hvilken en vil du i? Det der, det er min. Nej. Don't worry, I'm a good boy. Stop. Jeg kan godt lide, at vi bygger den af for en sikkerhedsk. Jeg har ingen til at tro. Der er boys. Yes. Var det den grønne, eller den hvide, du fik der? Det er pis. Der stod bare, jeg klar. Jamen, har du ikke skiftet farve? Nå, jo, jeg er grøn. Hvad sagde den da? Godt spottet. Åh. Oh. Jeg har en fight her ved mig, tror jeg. Han ramte 100. En er gået op i hans boks. Han er nok. Nice. En til, der kommer hen mod dig. Okay, du har ham der. Nej, ham der. Okay. All you can eat sashimi. Eat all the fish and 2 plastic lobsters. What the heck? Hvad er det for en mærkelig achievement? Den giver da ingen mening. Har du spist alle fisk i en kamp, eller hvad? Ja, vi ved det ikke. Stod jeg og spist alle fiskene og 2 humre. Og det giver ingen mening. Det ved godt. Easy hummer, easy life. Simpelthen. Tænk, hvis man kunne fange hummer, eller bare et eller andet end bare fisk. En blæksprutte. Og så skal man kaste den i hovedet på folk, så kan de ikke se noget, fordi det er blæk. Og flashbang. Oh, han har en sniper bagfra ham der. Ja, han tror bare du. Han død. Nice. Mat. Okay, så rød jeg alt bare ned. Mat. Har jeg nok til water? Ja. Okay. Han havde jo også en SMB gået ud fra. Ellers så ligger der også et 100% derop, tror jeg. 100% tror jeg. Det er ikke 100% er jeg ret sikker på. Ja, okay. Så går vi op og finder sådan den SMG. Sådan hele det der også. Ja, det er den faktisk.
Der ligger... Ikke en SMG. Står her, man snakker. Men der er en RPG. Det var virkelig det. What the fuck, det var to mænd. Ja, der er ingen med. Jeg har fundet en RPG, Sakke. Det går ikke galt, bare roligt. Nok. Au, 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 jeg blev skaldet. Han har skaldet den anden også. Han blev i stormen. Ja, der står en, der laser ned i bunden. Er en tilbage? Ja, det er han. Nej. Han... Ja, okay, jeg ved ikke, hvor meget levende havde jeg på 190 i hovedet. Det er også okay. Den giver 8, den der. Og jeg nakkede ikke mig selv med en RPG-sange. Let's go! Det er faktisk progress. Det er lige ved min... Jeg skiftede farve to gange i det her et game. Ja, ja. Det bliver en rigtig hyggelig tur. Jeg vil lige bare kan fly. Der var fordel, hvis jeg troede, jeg kunne bide ned af det bjerg her. Det gik mindre godt. Der var strækken. Okay, så healer du bare fuldt selv. Så har jeg lige taget en bandage godt med, tænker jeg skal være sådan en helt og alt muligt. Dårlig, dårlig helt. Simpelthen. Spottet. Jeg kan ikke markere dem. Hvorfor? Hallo. Hvorfor? Det forstår jeg ikke, det her. Skal jeg helt hen ved siden af dem? Så okay, jeg skal helt hen ved siden af den og stå. Skide godt. Wait, det er den der bum. Chok. Åh, oh, ja. Jeg troede, den var lidt hurtigere. Det er lidt ærgerligt. Jeg hiver to floppers op med et swing. Det er jo faktisk hacks. Det forstår jeg ikke, hvorfor det ikke er en achievement. Ja, jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg fandt ham. Open up. Det er længere ind i byen. Ja, hvis jeg lige kunne huske, hvor jeg fandt den, det kunne være rart. Der er nogen her. Hvor fanden var det fat i minis? Det var herovre. Jeg ved ikke, hvor mange der ligger. Der er bare en. Det er jo ældet. Det er big mini quest. Simpelthen. En. Ja. Jeg fandt en big shield med her. Hvad betyder det her nummer? Har det altid været der? Det er... Altså, det kan ikke være et husnummer, for de har 1, 2 og 3. Der kommer en bag os. Oh shit. Vi er lige ved at finde ud af noget her. Det er simpelthen, det er en trap. Det er det. Det er det, der var. Ej, jeg synes godt, det er noget skub på ramt. Der er to. Ja. Hvor er det, jeg ikke ser ham? Ja, nej. Ja, han er meget lukker med. Ja, der er det, jeg kunne godt bruge en SMG. Ja, jeg begivet mig selv. Nu var jeg så stolt over det. Han bygger en væg, så det er jeg undskyld. Wait. Han har, han har ramt 97 hvide her mere. Der er en, har 3 HP. Så havde jeg set det. Han vil bare gerne først den anden. En der med rottehalerne, ja, det blå hår der, hun er low. Næh, havde hende. Wow, hun har fået fuld liv! Jeg ramte en 97 hvide. What the heck? Der døde jeg lige til sexygirl69 på Instagram. Så sad. Ja. Mest julet. Nu er vi jo i december nu. Misty ville nok være mest julet egentlig. Det er faktisk rigtigt. Jeg lander Misty lidt sent, men okay. Jeg kan også lande op på det bjerg der. Det er sne. Ah, det er måske... Det er ikke juli nu. Nej, det er rigtigt, men det er december. Jeg har juleoutfit på. Sidder du den ene? Han døde insta. Okay, han er fået 12. Det er rigtig ikke, at jeg mister 4 skud. Han har givet 105. Hvor er han? Jeg ved ikke, hvor hans venner er. Jeg kunne have en lige for nu. Vi er godt, Jim. Der er flere endnu. Ja. Der kommer 2 hold. Vi er ikke sikker. Jeg kunne nader fra den ene side og skudt fra den anden. Det er også lidt med jul at gøre. For det er butikker, som man shopper til julegaver. Den er søgt. Er den søgt? Den er søgt, Gunn. Hvad er søgt? Det link. Jeg forstår ikke. Du siger, at det her det er julet, så siger jeg, at det er søgt. Altså, du søgt virkelig at finde noget, der var julet her. Det er jo ikke julet, det her. Nej, det er det. Og så alligevel, prøv lige at se her, Nufi. You know, understand, aha. Nej, Nufi, prøv at se her. Prøv at se her. Er det der måske ikke
Nej, okay, måske ikke. Der er et juletræ der. Du mener et grøntræ? Hold kæft nu, for det er et juletræ. Det er 100% sikkert et juletræ der. Bare på zipline. Han sidder bare stadig der. Han er ramt på skjold op på zipline. Han dinget det op. Han har ramt 20 ud. Han har ramt 50 ud. Ingen, han er headshotten. Den anden har ramt 20 ud også. Eller 50 ud. Ej, så han ramt 3. Så den han skulle, han går videre. Ja, nice. Ej, det er for tæt, det der. Kom her. Ingen, han er hvide. Åh, den ene er ved. Hvad han nok? Wait, til du det væk to? Nej. Han hoppede, han skød, og så hoppede han over mig. Oh my god. De fortjener lige en eldans, hvis de stadig spækker dig, når vi lige... okay. Det er godt, de spækker mig. Den ene, han gør. Eldans, jamen, jeg har den ikke kun quickbind. Very nice. Fast hernede. Wait. Wait, han satte en trap. Han har to traps. What? Hvordan hvad blev... Jeg satte også en trap. Hvor blev den af? Wait, what? Hvordan er jeg blevet ramt 3 HP? Den skader 5! Hvad er jeg blevet ramt af i køben? Det er sikkert forhold damage. Har du hoppet ud fra taget eller sådan noget? Nej. Ja, det er mystisk så. Det andet, det er det falske juleskin. Det falkiske? Wow. Simpelthen det falkiske. Jeg ved ikke, hvad det var, hvor jeg blandede der. Det falskeste, tror jeg, jeg ville have sagt. Ja, og du tænker med en falk i stedet for. Jeg ikke havde. Så blev det simpelthen bare en falk. Prøv at hjælpe mig. Du kan nå at dræbe ham. Du ramte ham ned! Nej, du fik ham med den! Den ramte ham! Jeg får ikke lige med. Bam. Du spillede dodgeball på ham. Heløj! Okay. Det der fucker jeg også måske lidt op. Okay, nu er det ikke mig mere, nu er det bare dig. Skønne, så drej dig ud mod vandet! Nå, skal vi det? Det kunne måske være smart, det er rigtigt. Ej. Se det, ja. Jeg tror, vi havde været i dalen nu derovre, hvis vi havde fået det. Så. Nokket den ene. Nice. Nu er på første af nogle andre. Er der nogen lige ovenover mig også? Ja, han har en trap mere. Det kan godt være noget, det fandt vi aldrig ud af. Jo, det har vi fundet ud af, det havde han ikke. Det var ikke vandet. God gamle faldskade. Du elsker ham. Okay. Jeg kan ikke komme længere ind over den der. Talking about overkill. Simpelthen. Jeg har lige smidt op der. Ja. Like for like, altså. First like. Oh my god, Bjørn. Sandbike. Wow. Jeg fik dig lige. Oh my god. Never in doubt. Overhovedet ikke. Han er mad ham der. Har du nogen rocks? Der er én. Men der ligger jo 3 her, Ken. Oh my god. Det er begge shielder, for jeg tror måske vi kommer forbi sådan en vane på vejen, gør vi? Jeg mener, der er en derovre af. Det ville være en god vane at begynde at komme forbi sådan en. Ja. Der burde være nogen, der lavede en compilation med alt det lort, jeg siger. Alle dårlige jokes og sådan noget. Den her for eksempel med... Raketterne der, ja simpelthen. First like og... ja. Er det mange, og det er sådan hver eneste game. Det er meget consistent, sådan dumme ting, det er skidegodt. Nufi søger editor, en der kan kigge samtlige video, han er med i, igen, og finde alt det dumme. Så laver jeg en video fra alle andres synsvinkel på mig. Ja, simpelthen. Det kan næsten være et fuldtidsarbejde, at jeg sidder og finder klips. Og der er mange. Er der ikke 2?
Okay. Der var to der i hvert fald. Ja. Yeah. Det gik stærkt det der. Det... Au. Nej, den er for sent nu. Han vil også gerne reboot, tror jeg. Åh, hvorfor? Så duplikerer han bare lige sig selv, inden han dør? Det var ikke lov til. Åh, fuck, der var åben der. Det vidste jeg ikke engang. Dang it! Han er jo tre, der gerne reboot. Misty. Du er i sløbi. Okay. Vent, hvad? Nå, jamen, vi vinder bare vores... Okay, skide godt. Jo, jeg var virkelig meget bare at prøve at komme væk. Ja, yeah, det er sådan det. Jeg sniger mig lidt rundt. Åh, fanden, så lidt. Wow, det kunne jeg ikke. Prøv at se det. Fuck. Den er pikket af den der pisfarlen. Bom, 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 bom. Okay, we can do this. Okay, uanset hvad, så er det sidste. Okay. Så lander vi lige samme sted den gang. Jeg stikker den. Er den død der? Stikker du mig i røven? Det gør jeg også, men du kan lige... Røven kan du stikke mig. Død. Han er en god taker med. Og en sniper. Ja. Are you fucking kidding me? Du havde aldrig set det. Kan du komme rundt over bakken? Are you fucking kidding me? Igen! One more time. Jeg har ikke flere skud med SMG. Han har 17 HP. Kønne, der spillede du altså forfærdeligt. Ej, du havde set det. Han er ret skidt nu, for jeg... Hva? Jeg er ret fed for ikke. Ja, den er ikke helt lovlig. Jeg lander ved den her værre station her. Er folk ved mig? Du kan tale lidt højere. Der er to mand lande ved mig. Jeg har ikke fundet noget våben endnu. Skal jeg lande dem så? I har lige et våben. Må jeg have til at finde et våben? Hvorfor lander der folk her? Oh my god. Hej, FMG. Tak, førstånd. Nej, har jeg fortalt om ham, Logan, KSI Logan Paul-fighten, der streamede? Ja, han stream blev ikke lukket, fordi han filmede sig selv med solbriller på, og så projicerede skærmen ind i solbrillerne, og der var 11.000, der sad som med. Nej, hvad? 11.000, der sad som med det lort. Det var en, der så kampen, og så reflekterede det i hans solbriller. Det er fucking smart. Rent i ordentligt. Nå, ja, okay. Og nu er jeg ikke gået så langt for at komme i en fighter dø. Nej, det er rigtigt. Det er rigtigt. Be home tutorial! Holy shit. Det var mit net, der gik der. Efter alt det. Nej, jeg vil farme. Jeg løb 1000 meter i Fortnite, og så skete det. Crash. 360 no-go crash. It's a moment you said. In a moment like this. I know. Okay, jeg tror den der stream jeg ser, den hacker mig. Oh shit. Nu fik vi det også. Hvorfor har du ikke fuld skjold? Hvad har du gjort? Fuck, jeg drak kun en mini. Oh my god. Ej, kønne da dumpet. Jeg kan faktisk nu lægge mærke til det. What the fuck? Hvad fanden skar mere? Og en zone, eller? Oh shit. Ja, den fandt jeg også lige. Okay, godt fundet. En nok her.
Hans mate, han har noget, der går ondt. Han nød mig, ham den anden. 180 right in the head. Kæft, jeg godt loot. Det er begge to gode pumps og P90's. Jeg kan begge se mere. Hvor er den anden pump? Oh, den er ja. Men ikke noget raw heal? Nej, det er så lidt uheldigt. Cheeky! Det er det, jeg tænker, kan man... Jo, det tror jeg godt. Man kan ikke komme herop. Oh! Oh! Hvad skal vi med match nu? Ikke match, med healing. Stor playhed. Hvad hvis man sætter noget? Så vi skruer os over til den anden. Ah, hallo? Hallo? Nu virker det skide godt. Hong Kong, our savior. Dagen tilbage. Vi sidder her. Vi vinder en heal fight på. Ja, det gør vi. Det var mærkeligt, jeg kunne godt høre dig. Nå, jeg kunne høre dig. What the heck? Nå, jeg kunne godt høre dig. Skide godt. Nå, jeg kunne ikke høre dig. Nå, jeg kunne godt høre dig. Men hvor var han? Han tager dig ned af min ud. Eldans! Jeg er nok ikke eldans. Ej. Nej, hvor er det dumt. Se nu, for det er jo et meme-win, det der. Ej, hvor er det dumt. Hvor er det dumt. Jeg sidder med min sky i hånden, så kan jeg se, han kommer ned. Så skal jeg se, nu læser jeg ham. Men nej, det skal jeg sgu da ikke, jeg skal snipe ham. Og så går jeg over på det forkerte våben. Og så fandt min sniper, men han healede videre. Og det var fint. Det er ikke, hvor det kommer fra. Nej. Det er smart, Nuffy. Er det dumt? Nej, det er smart. Er det dumt? Det er fucking godt.